En kanalbåd som denne vil måske komme til at danne rammerne, når danske par siger ja til hinanden. Med et nyt lovforslag vil socialminister Manu Sareen give plads til kreativiteten. Som det er nu, kan par blive viet i haver, parker og andre mere personlige steder end rådhuset. Men står det til ham, skal kommuner fremover også kunne tilbyde parrene borgerlige viser til søs. Det er et forslag, som falder i god jord hos flere på Nyhavn. Det synes jeg er en fremragende idé. Det er ikke noget problem med det, synes jeg i hvert fald. Det er alle er lov at blive gift, hvor som helst de har lov. Man kan jo forvejen blive viet i parker. Så hvorfor ikke flytte ud på havet også? Det lyder hyggeligt. Det er da romantisk, egentlig. Ja, det. Det er dog ikke alle, der er glade. De fleste af borgmesterne i kommunerne langs kysten er skeptiske over for viser på gyngende grund. Det viser en undersøgelse, vi har foretaget. Danskerne på Nyhavn deler dog ikke borgmesternes forbehold. Udover at være positive over for lovforslaget, er flere af de adspurgte ikke afvisende over for tanken om selv at blive hvid på vandet. Nu er jeg gift, hvorfor ikke? Jeg vil lige så godt prøve. Se, hvad der skal. Nej, nu har jeg ikke særlig stor tilknytning til det maritime overhovedet, så det tror jeg ikke. Men måske et andet sted. Jeg ville gerne være blevet gift i en skov, da jeg skulle giftes. Det ville jeg rigtig gerne have været. Absolut. Det ville da være en fest. Om det så foregår på en fiskekutter, eller hvordan det... Men det lyder, jeg synes, det lyder meget godt. Det lyder meget charmerende. Samtlige politiske partier støtter op om forslaget, hvis fremtiden nu ligger i socialudvalgets hænder. Indtil de træffer en afgørelse, kan borgmesterne beholde begge ben på landjorden. Men det ser altså ud til, at de kan blive nødt til at indstille sig på fremover at måtte lette anker og stikke til søs.